Hej og velkommen til endnu en videolektion. Denne gang vil jeg fortælle jer om, hvordan man udregner en prisafsætningsfunktion, når man har fået oplyst en forventet afsætning og en forventet pris og en handling på afsætningsfunktionen. Jeg har her en opgave, og den lyder på, at der er en virksomhed, som har undersøgt et marked for deres produkt. De forventer at kunne sælge 10.000 styks til en pris på 550 kroner. Og derudover så har de så fundet ud af, at mængden falder eller stiger med 1000 styks, når prisen stiger eller falder med 100 kroner. Det vil sige, at hvis de sætter prisen ned med 100 kroner, så vil de kunne sælge 1000 styks mere. Og det samme er, hvis de sætter prisen op med 100 kroner, jamen så kan de omsætte 1000 styks mindre. Ud fra det her, hvordan ser prisafsætningsfunktionen så ud? Jeg vil først vise jer, hvordan man udregner det i erhvervsløn, og så derefter, hvordan man gør det i hånden. Hvis vi gør det i erhvervsløn, jamen så starter vi her i hovedmenuen, og så skal vi så ind i automatisk mængde og pris. Og så skal vi jo, opgaven er, at vi skal udregne en afsætningsfunktion, så det skal vi gøre herinde. Og da den falder og stiger, sådan lidt forskelligt, jamen så er den variabel. Så skal vi det herinde. Og så skal vi så op i den, der hedder 0,1, udregne en afsætningsfunktion. Så er det om, hvad har vi fået opgivet? Jamen vi har jo fået opgivet en pris, en mængde og en form for handling. Så det er elleren her, vi skal ind i. Så er det bare at udfylde det. Forventet afsætning, jamen det var 20.000 styks, hvis jeg husker rigtigt. Prøv lige at kigge her engang. 10.000 styks, 10.000 styks. Og 55 var prisen, og mængden varierede med 1000 styks for hver 100 kroner. Og sådan der, så har erhvervsløn udregnet, at vores prisfunktion, den skal lyde på prisen, eller y, er lige med minus 0,1x plus 1550. Og der er tegnet sådan en fin graf her. Og det er jo vildt hurtigt, hvis man havde opgave med det. Hvis man så skal gøre det i hånden, så er det egentlig bare at huske den gyldne funktion, eller formel, som hedder y er lige med a gange x plus b. Fordi vi har jo fået oplyst vores y, som der er 550. Vi har så ikke fået oplyst vores a endnu, men vi har fået oplyst vores x, som var 10.000. Og vi har fået oplyst vores, og vi har ikke fået oplyst vores b. Så vi skal finde ud af, og først finde ud af, hvad a er, og så derefter isolere b. For at finde ud af, hvad a er, så bruger man formlen fra a, og den er, at det er delta. Så jeg kopierer den. Delta pris divideret med delta styks. Altså forskellen i prisen divideret med forskellen i mængden. Så det vil sige, at prisen går jo fra 550, og så hvis man så sænker den 100 kroner, det vil sige, at den falder til 450, jamen så stiger mængden fra 10.000 styks minus de 11.000, som den så kommer op i, når man sætter 1000 styks oveni. Det vil sige, at A er 100 divideret med 1000. Og det vil sige, at vores handling A er lige med minus 0,1. Og så har vi jo, hvis vi slår det ind i vores formel her, der hedder y er lige med ax plus b, jamen så har vi nu y, som der er 550, minus 0,1 x, en gang x, plus 10.000 var det, ja, plus b.
Så er det bare at tage b'et over på den anden side og tallene på den ene side. Så hvis vi nu tager minus b er lige med minus 0,1 gange 10.000 minus de 550, fordi vi har taget det over på den ene side. Så bliver det jo b er minus, og så fordi vi så skal gøre b til positiv, kommer vi med minus på hver sin side, så b bliver faktisk 1550. Så vores formel kommer til at hedde, at y er lige med minus 0,1 x plus 1550. Skal vi tjekke, om det er rigtigt? Det er ligesom erhvervslån, der har regnet den ud. Så det er sådan, man finder ud af, hvordan afsætningsfunktionen lyder, når man har fået opgivet forventet pris, forventet mængde og en handling. Jeg håber, I kunne lide videoen, og hvis I har lyst, må I meget gerne like osv. Det kunne være skønt. Og vi ses måske i næste video.